Ja, velkommen til den her lille video, der skal handle om Marcus Aurelius, romersk kejser fra år 160 til 181. Jeg har lige startet forfra et par gange. Nu håber jeg, at jeg kommer igennem sådan nogenlunde i et take, da jeg ikke har tid til at starte forfra. Og så må jeg jo tage med stoisk ro, hvis ikke alt bliver perfekt. Og det tror jeg også, jeg er i stand til. Den stoiske ro er jo også et tema for den her video, fordi stoisk ro kommer af, at man gør sig klart, man får en filosofisk indsigt i, hvad der ligger under ens kontrol som menneske, og hvad der ikke ligger under ens kontrol som menneske. Og så kan man ligesom holde op med at ærge sig over, eller blive vred over, eller blive ked af de ting, man alligevel ikke har kontrol over. Det er sådan en primær ting, som ligger i den stoiske filosofi, som går tilbage til Epiktet og Seneca og nogle af Marcus Aurelius forgængere. Og det bliver også et tema i det stykke af Marcus Aurelius, vi skal kigge på. Og det stykke, vi skal kigge på, det formoder jeg, det er et stykke, du også sidder med, fordi du sandsynligvis har fået det af mig. Det er et uddrag af hans optegnelser, skrifter til sig selv, bliver de ofte oversat sådan ganske korrekt. Nogle gange hedder de også meditationer, som er en anden alternativ oversættelse. Men det der skrifter til sig selv er egentlig det mest korrekte i forhold til, hvad de hedder på græsk, som Marcus Aurelius skrev dem. Og det skal forstås som en række sådan dagbogsagtige skiplerier. Det er simpelthen noget, han har skrevet til sig selv. Vi kan også se i det stykke, vi sidder med, at han siger, han taler direkte til sig selv, altså du, Marcus. Så det er små dagbogsskriblerier, eller sådan mini-essays, som han har skrevet til sig selv, måske at bevidstgøre nogle problematikker, og ligesom blive bedre til at opnå filosofisk indsigt og opnå en stoisk ro i sit liv. Meget af det er skrevet under felttog, altså mens han har været i krig. Før vi begynder at kigge på skriftet, så kan jeg kan lige præsentere Marcus Aurelius. Vi har faktisk den her statue her med i dag, som hedder Rytterstatuen, som står i Rom. Det er en bronzeskulptur, der har været meget berømt og er blevet imiteret af mange senere billedhuggere i renæssancen, barokken, oplysningstiden osv. For eksempel når man har skulle fremstille fyrster eller prinser rundt omkring i Europa, har man måske fundet en stilling til hest, som imiterer den her gamle Marcus Aurelius figur i hans ad locutio stilling, altså hvor han har løftet hånd her og ligesom maner til ro. Den er bevaret i dag alene, fordi man i middelalderen troede, at det var den romerske kejser Konstantin. Og Konstantin, han var den kejser, der indførte kristendommen som den officielle statsreligion i Romeriet. Og derfor ville man ikke smelte en Konstantin-statue om, men alle andre kejser og hedenske helte og guder og sådan noget, var man ikke plejet for at smelte op i den kristne middelalder. Men man tog fejl, så derfor har vi altså Marcus Aurelius i dag. Og jeg har også taget et citat med her, som ikke er fra den tekst, vi egentlig skal kigge på, men jeg mener, det er sådan et ret centralt citat, og det udtrykker sådan en grundtanke og et grundtema hos Marcus Aurelius, som vi kunne kalde kosmos eller kaos. Han siger, hvad er verden? En pærevælling, uredet adsplittelse, eller er den en enhed, planmæssighed eller forsyn? Hvis den er det første, hvorfor skal der ønske at leve videre i en tilfældig sammenhobning i en sådan forvirring? Hvorfor nærer jeg noget andet ønske end endelig en gang at blive til jord igen? Hvorfor gør jeg mig bekymringer? Adsplittelsen vil komme over mig, hvad jeg så gør. Hvis det andet er det rigtige, bøjer jeg mig i erbødighed. Jeg føler fast grund under fødderne og forlader mig roligt på den, der leder alt.
Der er en religiøs grundtanke i Marcus Aurelius. Han tror på et forsyn, en guddom, der holder hånden over verden. Så når han opstiller de her to muligheder, kosmos eller kaos, så tror han på kosmos. Men hans pointe her er, at hvad enten verden er ledet af et forsyn eller en gud, så er den stoiske filosofi det eneste rigtige svar. For selv i en verden af kaos, hvor alting er pærevældig, urevet eller adsplittelse, hvad nytter det så at bekymre sig om liv eller død? Fordi så er det bedst at opløses til atomer og forlade denne verden hurtigst. Men hvis der er en guddom og et forsyn, jamen så ved vi, at der intet ondt i den her verden kan ske os, men alt sker med en nødvendighed af en årsag, kunne vi måske sige, og en Gud holder hånden over os. Så ja, hvad vil jeg vise med det her? Jeg vil vise dig en religiøs grundtanke, men måske også en tvivl hos Marcus Aurelius. Men den pointe, at det stoiske svar er det eneste rigtige svar, hvad enten der er en Gud eller ikke en Gud, ifølge Marcus Aurelius. Og så vil jeg måske også nærmere nogle af de temaer, vi ser i teksten, for at komme frem til den. Fordi der er noget med sådan det der med det indre og det ydre, altså at den ydre verden er kaotisk. Og det er jo noget af det, han går ind på her i den første del, hvor han taler til sig selv, som jeg var inde på før. Ikke? Markus, du plejer selv, Markus, at være den værste til at længes efter fredelige kroge. Hvor er det letkøbt og dårligt gennemtænkt, siger han. Det han mener, det er, at det nytter ikke noget at søge ro og fred ved at tage et sted hen, hvor der ikke er andre mennesker, hvis uroen kommer inden fra dig selv. For den ægte ro og den ægte fred, den finder du kun inde i dig selv. Og det er jo også igen noget meget typisk stoisk. Alting udspringer af din egen sjæl. Så hvis du vil have frihed, sand orden, så kan du kun finde det inde i dig selv. Og her bruger han så ordet rekreation. Du kan forny dig selv på den måde. Hvis jeg lige vender tilbage til PowerPointen her, så kan man sige, frihed er sådan et gennemgående tema i teksten. Frihed, og så det indre over for det ydre, hvor friheden hører til i den indre verden. Og det er jo meget lige sådan det grundlæggende stoiske syn, og det vi også ser hos Epiktet. Filosofisk indsigt er indsigten i at kunne skelne mellem det, du har kontrol over som menneske, og det, du ikke har kontrol over som menneske. For hvis du har en klar indsigt over, hvad du kan kontrollere, og hvad du ikke kan kontrollere, eller måske bare, hvad du kan have indflydelse på, og hvad du ikke kan have indflydelse på, jamen så kan du smide alle ærgelser, al vrede, alle bekymringer over de ting, du ikke har indflydelse på fra dig. Og her kunne døden for eksempel være et tema. Du har ikke indflydelse på, om du skal dø eller ej. Vi ved, at døden er et vilkår for alle mennesker. En klar indsigt i, at du ikke har indflydelse på det vilkår, gør, at du ifølge stoikerne, Marcus Aurelius, kan smide frygten for døden fra dig. Og det er jo det store spørgsmål. Der kan også være en masse små spørgsmål i hverdagen. Der er mange ting, vi ikke er herre over, jamen så nytter det heller ikke at bekymre sig om det. Og det er jo en sjælelig frihed. Jeg skriver her, bekymringer kommer kun af de opfattelser, der skabes inde i sjælen. Det er også nogle ord, som Epiktet han anvender. Opfattelse og antagelse. Det er ikke tingene i sig selv, der er onde, men det er os, der som mennesker gør dem onde. Altså ved at opfatte eller antage på den forkerte måde.
Nu brugte jeg døden som eksempel. Det er måske sådan det meget store spørgsmål, og derfor sådan svært at relatere sig til. Jeg tror, det er de færreste, der bare siger, nå ja, okay, så frygter vi ikke døden længere. Men det kan være mange ting i vores hverdag. Også sådan store ting, man er blevet fyret fra sit arbejde for eksempel. Det er ikke noget, man selv har kontrol over, efter man er blevet fyret i hvert fald. Så er det et vilkår, som man bliver nødt til at acceptere. Og en filosofisk indsigt i, også en forståelse af, at det her ligger uden for egen kontrolsfære, fører til den stoiske ro. Altså at man ikke ærger sig, eller bliver vred, eller andre ting over, at i det her tilfælde at være blevet fyret fra sit arbejde. Så grundlæggende går den stoiske ud på, at man skal acceptere sig selv. Man skal se lige nuagtigt sit eget liv, og det der sker med dig selv, som det bedst mulige. Du skal simpelthen, i stedet for at ønske det der ikke er der, så skal du ønske det der er der, sådan helt grundlæggende. Og hvis vi lige vender tilbage til teksten en gang, så kommer han jo ind på nogle af de her temaer, også i teksten her. En accept af livet er en accept af livet i dets helhed, og det vil sige inklusiv smerte, lidelse og besvær. Og det er en vigtig ting ved Marcus Aurelius, og jeg synes sådan en grundtone, der går igen i de ting, han skriver, at livet er smukt i sin helhed. Også med al den smerte og al den lidelse, som et menneske kan komme ud for. Og jeg synes også, det er en vigtig pointe, fordi Marcus Aurelius tit bliver skildret som sådan en meget alvorlig, negativ, måske pessimistisk filosof. Men egentlig kan vi finde mange tekststeder, hvor han hylder livets skønhed og tydeligvis er meget glad for livet. I den her tekst tager han et billedsprog frem, hvor han for eksempel nævner brødets skorpe. Revner det ikke under bagningen? Jo, det gør det. Og faktisk bliver brødet mere tiltalende ved at skorpen er revnet. Det er det, der faktisk giver os lyst til at spise brød. Og der kan man jo se de der revner lidt som nogle af den modstand, mennesket kan møde i løbet af sit liv. Lidelse og smerte. Jamen, det er ikke sikkert, at livet vil være en bedre udgave af sig selv, hvis det var uden modgang, lidelse og smerte. Det er faktisk modgang, lidelse og smerte, der måske gør livet smukt, skønt og attråværdigt. Det synes jeg er en vigtig pointe, specielt i forhold til, hvordan man ofte fremhæver Marcus Aurelius. Og så har han andre billeder på det samme. Ikke? For eksempel aks. Jamen aks, der står på marken, bøjer de sig ikke ned mod jorden. Og han taler om finer, der også revner lige før de er mest modne. Han nævner også nogle måske sådan lidt mere underlige ting. Skummet, der flyder ud af vildsvinets skab, og løvens mange rynker i panden. Isoleret set er de måske ikke smukke, siger han, men når man ser dem i en større sammenhæng, den sammenhæng, som verden er, så virker de skønne på ham. Så står der står her, ikke? Så der er næsten intet selv, der blot er biomstændigheder, som man ikke vil synes om på sin egen måde. Der er ingen af de her ting, som man ikke synes om sådan isoleret set i sig selv, som ikke er med til at forhøje hele helhedens charme. Og det er så her, han taler om det der vildsvin, der skummer ud af munden, og løven, der har rynker i panden. At det er med til at give verden sin charme. Nå, jeg kan se, at jeg har kun 30 sekunder, så jeg må lave en video nummer 2 til det her. Fordi jeg kom ind på de sidste begreber. Jeg tror, at video nummer 2 kun bliver 6-7 minutter.